velkommen til en video. I dag skal jeg lære vertical. Vi skal lære hvad end det her Lutio. Vi skal lære, hvordan man nemt går på vægge. Så slipper vi. Prøv at se. Først skal jeg gøre det med en hånd. For den hånd, du bedst skal lige at bruge den til, og den hånd, der er tættest på væggen, skal altid skubbe lidt hårdere. Så det skal du øve på sådan der. Når jeg øvet dig for det, så kan du begynde sådan en practice, hvor du først tager du den ene, så tager du den anden. Bare lige skub en lille bitte smule med den anden. Og så når det bliver hurtigt, og du bliver god til det, så har du Lucio. Sådan her. Det er en ret god måde at komme væk fra modstanderne, så. Ja. Nu skal jeg lære jer, hvordan man nemt går på slippery. Man Lucio bare så hurtigt man kan, så hurtigt man overhovedet kan, op til Red Walls. Grunden til at snufte og hoste lidt i baggrunden, det er på grund af, at jeg er lidt syg. Man kan også gøre det her, begynder der oppe i toppen, sådan en ting. Men jeg er ikke så god til at wallrunne sådan her. Så jeg kan ikke lige komme derop. Men jeg kan vise det er lige der. Ja. Det er lige deroppe over den der her. Kan I se det? Ja. Nu stopper videoen, så vi ses.